Yes, mand. Wow. Vi er travlt. Og vi er travlt, fordi at jeg skal på tur nu. Jeg skal til Aalborg med Flying Superkids og optræde. Og bussen til Aalborg kører om et kvarter. Og det tager cirka 20 minutter at køre ud på gymnastikgården, hvor bussen kører fra. Så vi er rigtig travlt lige nu. Selvom vi er travlt, så tænkte jeg, nu filmer vi lige en vlog. Og nu når jeg skulle til Aalborg optræde, så tænkte jeg, at det var noget, som I gerne vil se. I har efterspurgt rigtig meget med Flying Superkids, så nu tænker jeg, at det er det, den her video kommer til at handle om. Hej Signe. Jeg var seriøst sindssygt tæt på at komme for sent. Også mig. Jeg har spillet Minecraft. Hej vloggen. Nu skal vi på tur. Igen. Igen. Så kom vi afsted. Vi er ankommet til Aalborg. Vi skal til at træne, fordi vi faktisk ikke har trænet op til den her tur. Så lad os hoppe i træningstøj og komme i gang med at træne. Sådan halvvejs igennem træningen. Ja, vi skal træne lidt senere også, men vi benytter lige pausen til at gå over og købe lidt slik. Og så har vi energi til at træne lidt videre. Velkommen til Spis med Ott. I dag skal vi kun have junglevrøl. Hvis I ikke vidste, så er junglevrøl mit absolut yndlingsslik. I behøver ikke at købe junglevrøl. I behøver ikke købe junglebrød. Jeg har købt junglebrød. Hvad laver du? Tjekker bare om krudtepuderne virker. Postmand Per. Det er sin lille kanel. Fandt jeg en ny lund. Er det kommet? Og nu er jeg bandelyst derinde. Nu har vi trænet hele dagen, og jeg er fandme træt nu. Så vi hopper i seng, og så ses vi i morgen. Godmorgen.
Det er dag 2 her i Aalborg. Og nu skal vi ind og have noget morgenmad. Fremragende morgenmadsarrangement. Det der sker, det er at jeg er blevet sat til at lave et nummer, som jeg ikke har lavet i et halvt år, tror jeg. Vi bliver i hvert fald lige nødt til at træne det, inden at der er show i morgen. Godt virke som om, at vi ikke laver andet end at træne på, på sådan et par dage her op til show. Og det er egentlig nok fordi, at vi laver næsten ikke andet end at træne, synes jeg. Vi har trænet rigtig, rigtig mange ting, og det er mest alt på den her tur, fordi at vi har mange nye, der skal prøve at være med i mange nye ting. Lige nu, der har vi haft en 2 timers pause, som jeg har brugt på at slappe af. Jeg har ligget og sovet lidt, og nu skal vi så ind og træne lidt igen. Men ja, vi træner rigtig, rigtig meget på sådan en tur her. Det er nogle gange fint nok. Nogle gange kan det godt blive en lille smule for meget, når man er sammen med alle sine gode venner og vil nogle gange lave alt muligt andet. Men sådan er det jo. Så er vi klar til show i morgen, så har vi masser af tid til at hygge der. Så lad os komme ind og træne videre nu. Vi har jo relativt mange kostymer i vores show, og det er det, som jeg lige er i gang med at pakke ud og lægge fint og pænt her på mit lille bord her, sådan at vi nemt kan skifte kostyme under show. Vi skal nemlig køre sådan en mini-generalprøve lige om lidt. Der skal vi altså have kostymerne på, så vi lægger lige kostymerne på plads nu. Så er det blevet showdag, og lige om lidt, så skal vi ind og lave show. Klokken den er lidt i 11, og showet starter klokken 11, så vi skal ind og have showtøj på, varme lidt op, og så er der det første show her i Aalborg. Lad os komme ind i teltet.